Normalt er det faktisk 2, de får af gangen, men den ene af dem herinde har altså kun fået 1 i dag. De kan godt være andre end mødrene, der holder på sine unger, fordi de kan også godt hjælpe hinanden med at passe lidt på dem. Det er selvfølgelig først efter, at ungerne er begyndt at spise noget af det rigtige mad, altså frugt og grønt og sådan noget, men så kan de godt hjælpe hinanden med at passe på dem. Der sidder også en lille en der alene oppe i træet. Den er lidt større end de andre. Når man sådan går rundt herinde, og det er solskin, så skal I lægge mærke til, hvordan lemurerne sidder rundt omkring. Nu sidder de meget oppe i træerne, men sådan en som den, der sidder hernede i græsset, kan godt finde på at sidde i lotusstilling, bare for at få sol på maven. Det er det allerbedste, de ved, det er altså sol på maven, og man kan sidde og slappe af ude i solen. Det elsker de. Når det så bliver regnvejr, så sidder de rundt omkring i sådan nogle kugler og beskytter hinanden og har det dejligt varmt. I naturen, så kommer de her også fra Madagaskar. Det er ikke bare tegnefilm, der hedder det. Det er faktisk et rigtigt sted. Og Madagaskar, det er verdens 4. største ø. Den er næsten lige så stor som Frankrig. Og det er en rigtig, rigtig speciel ø.